Meditation har betydet, at jeg har fundet et frirum i mig selv. Et frirum fra alt tankemyldret i en travl hverdag. Så jeg har formået at jeg kan sætte mig i en travl bus eller i tog, eller hvor jeg har brug for det, og sådan fokusere ind i mig selv og finde en ro, som jeg ikke har haft før. Ja, det er sådan, at for 5 år siden, der havde jeg sådan en eksistentiel krise i mit liv. Og det fik mig ligesom til at tænke nyt omkring den måde, jeg levede mit liv på, og den måde, jeg sådan eksisterede på i det hele taget. Og de sidste 1,5 år har jeg mediteret, og det har givet mig, det er en ro og en balance i mit liv, og i min sind og krop, vil jeg nok hellere kalde det i virkeligheden. Jeg har fået mange gode erkendelser om mig selv. Blandt andet så har jeg set mit livstræ som en gammel stamme, men med millioner af helt lysegrønne, forårsgrønne blade. Meditation har betydet for mig, at jeg har fundet ud af, at jeg har et rum inde i mig selv, og nogle kræfter inde i mig selv, som jeg ikke troede, jeg havde. Og dem kan jeg til enhver tid hive frem og bruge, så jeg er uafhængig af, hvem der er omkring mig, og hvor jeg er henne fysisk. Fordi så længe jeg ligesom er i mig selv, så har jeg også de evner, jeg har brug for at bruge. Så det har gjort mig rigtig rolig, og egentlig vel og balanceret. Og jeg har fået en rigtig stor tro på, at jeg har nogle kræfter inde i mig selv, som jeg egentlig ikke troede, jeg havde.